Alle sammen, velkommen tilbage til Farm Simulator 22. I dag har vi nogle forskellige... Vi har faktisk en del arbejde, vi skal have lavet nede på græsmarken dernede, fordi den skal slås, og den skal vendes begge dele i dag, faktisk. Og så skal vi lige køre en gang tværs over med en rive dernede, fordi vi skal ligesom ikke lige få sat noget hegn op, for at gøre det en lille smule mere indhegn og pænt, når vi nu er i gang med at få lavet en hel masse ved gården. Så det bliver... lidt spændende at se, for jeg har aldrig prøvet at sætte hegn op. Det er nok ikke så svært. Det er, så vidt jeg ved, så er det bare at trykke og trække. Så fungerer det vist rimelig godt. Vi skal op i vores IH McCormick med det samme. Fordi vi kører ned og slår græsset med det samme dernede. Og så skal vi have det vendt på et tidspunkt. Også i dag, selvfølgelig. Så vi kan prøve at se, om vi kan nå, og hvor lang tid det egentlig tager at... på alle de her ting her orden på en græsmark, for jeg synes, det gror utrolig hurtigt. Ja, det vil jeg nok sige mange gange, fordi alt det andet, det har 8 grostadier, græsset har 3, men det kan godt være, at det måske afspejler virkeligheden en lille bitte smule i forhold til, hvor meget man kan nå at slå af græs i løbet af en sæson. Den græsmark, vi har herude, den får lov at gro lidt nu. Den, der står godt nok, den er klar til at høste, men jeg ved, det kan blive en lille smule højere. Den er gødet 100%. Vi kan få 98% udbytte ud af den. Og så den mark, der den skal harves, det tror jeg altså, jeg sætter en worker til, når jeg lige har fået slået græsset herover. Og så har vi en mark, der skal presses. Så vi har rigeligt af opgaver til gården. Nu tror jeg lige, vi tager og får det her foldet ud. Vi vil lige få det startet op. Først den forreste, og så den bagerste, og så kan vi lige sætte den på den i midten. Så kan vi sådan set egentlig bare tage noget af rabatten herude, for at få så meget ud af det som overhovedet muligt. Så sætter vi lige en GPS. Meget, meget nemmere. Sådan, så har vi fået GPS'en sat til, og nu kører jeg lige en lille smule længere ud hernede. For at få det taget så langt ud som overhovedet muligt. Fordi her skal vi have sat noget af det her hegn op, som jeg glæder mig lidt til at prøve. Det jeg ikke gjorde før. Det bliver jo lidt spændende, og her kan vi egentlig bare, hvis vi lige drejer rundt der og bakker lidt ned, så kan vi egentlig bare tage noget af rabatten herude. Sådan der. Vi kan lige så godt få så meget med som muligt, og rabatten derude, den ejer jeg til synlande, for ellers så ville det nok have stået, at jeg kører rundt på en anden mands mark. Så skal vi op og have fundet den rigtige størrelse frontlasser til vores lille New Holland, så vi lige kan få sat en frontlasser på den, fordi når den skal køre som staldtraktor, så er det bare nogle gange en lille smule rar, at der egentlig er frontlasser på. Selvom vi har en teleskoplæsser, som vi kan køre med, så giver det måske god mening også at have en frontlæsser traktor, så vi ikke skal hele tiden finde en teleskoplæsser, hver gang vi skal have lavet et eller andet. Så det bliver lidt spændende. Vi skal have brugt nogle penge, både på ny frontlæsser og vi har faktisk også vores vogn, står egentlig også deroppe. Og det skal vi selvfølgelig også lige have hentet. Så kan jeg se, at det giver nogle helligdage, hver gang jeg drejer med den her. Det skal jeg nok lige passe en lille smule på, men hvis jeg nu lige kører hen over det der, så lige bakker ned over det, så tager den egentlig lige det hele. Og herover igen, vi kan lige så godt lige køre 2 omgange, som vi egentlig nærmest plejer at gøre, når vi er ude at slå græs. Ja, det er næsten lige meget, hvad jeg laver, synes jeg, så kører jeg 2 omgange. Det passer faktisk lige meget godt med bredden af de forskellige maskiner. Og så heroppe, altså, jeg sætter ikke GPS'en til, for når jeg kommer op i et andet hjørne igen, så starter jeg over fra den side af. Jeg kører bare op og ned langs med. Så kan det være lidt lige meget, om vi sætter GPS'en til herovre. Der kommer en heldig dag, uanset hvordan vi bærer os ad. Ellers så skal jeg være meget, meget heldig. Eller ikke en heldig dag, men... og det gør der sådan set, men den tager vi jo egentlig i kraft af, at vi lige kører med GPS'en helt over, til vi har fået det hele slået. Og tværs over her. Jeg sætter en worker til havmarken. Jeg tror, jeg vil begynde at bruge workerne noget mere, end jeg plejer at gøre, fordi det er ikke så tit, jeg egentlig gør det. Og det koster selvfølgelig nogle penge, men nu har vi også lidt på kontoen, og hvis han kan lave en hel masse arbejde, mens jeg laver noget andet interessant, så er det jo bare meget, meget bedre.
Og så venter vi jo selvfølgelig på, at spænderiet deroppe får ordnet noget med vores uld, så vi rent faktisk kan få lavet noget tøj og tjene nogle penge på det. Men de der produktioner, de tager altså bare noget tid, inden de egentlig er klar til at producere det, som de egentlig gerne skulle. Så det er vi nødt til at vente på, så jeg gider ikke at køre derop hele tiden, fordi jeg tror måske, at der faktisk kun står én palle endnu deroppe. Vi venter lige på, at der står tre paller, det skulle der gerne stå. Det giver to paller stof per, eller én palle stof per to paller uld. Vi har kørt seks paller uld deroppe, så det må passe med, at der står tre paller, når de har fået dem kørt igennem. Når vi så kører dem op til tøjmanden deroppe, så, eller skrædderen hedder det jo rent faktisk, så laver han så igen det halve. Så der vil være noget op ved skrædderen, som han ikke får lavet. Fordi det ikke er et lige antal, der kommer til at stå op ved ham. Jeg tror ikke, han kan lave en halv palle. Jeg ved ikke, man kan gå ind i de forskellige produktioner og så bede om at få en halv palle ud. Jeg tror ikke, man kan. Så vi er nødt til egentlig bare at fylde på. Så længe vi har får, så længe vi har uld. Og så får vi også tjent nogle penge på det. Og om vi lige henter en collectible i dag, det tror jeg ikke, vi gør. Jeg ved, hvor der ligger faktisk nogle stykker efterhånden, og det er super dejligt. Der er nogen, der vil være med til at holde penge i maskineriet, eller på kontoen i hvert fald, når jeg nu ikke selv er så god til at gemme på den. Så en gang op og ned, og så op igen, og så er vi rent faktisk færdige. Så skal vi have sat en worker i gang med havnmark. Og så tror jeg, at vi tager vores presser, og lige får presset vores halm over, og får kørt ned til køerne. Vi kommer til at skal bruge en lille smule til foder, og så kommer vi til at skal... Ah, det var meget, meget tæt på, at det her det passede. Men det passer ikke helt. Men det er lige meget. Vi vender bare lige om at køre tilbage igen. Jeg troede faktisk, det var et større stykke, der var det overstået ude, end det der i virkeligheden er. Og den værste kan vi sådan set godt få hævet. Og få pakket sammen. Vi kan vente bare lidt nøjes med den forreste heroppe af. Sådan, og så... når vi har sat ham i gang, så presser vi den mark. Så kører vi op og henter vores vogn og køber en frontlæsser. Eller køber en frontlæsser, og så henter vi vores vogn hjem. Og vores pallegaffel, som står deroppe. Og så skal vi bruge vores lille New Holland til at vende højt ud på marken. Jeg kan ikke betale til at bruge de her kæmpe store traktorer til det, fordi det bliver bare alt for dyrt i brændstof. Og den kan jeg sagtens køre med både høvenderne og riven, så jeg tror faktisk, at den får de to jobs. Den her, den bakker vi ind igen, hvor den stod, og så kan vi egentlig bare lade den stå. Der. Sådan, for jeg ved ikke, om vi kommer til at slå græs, inden vi skal lave... Nej, vi skal jo sådan set egentlig have presset. Inden... Ja, det kan vi... Jeg tror faktisk lige, vi sætter ham her i gang med det samme. Med... havn. Så kan vi... måske bruge den traktor her til at presse med, afhængig af hvor hurtig han lige er. Selvom det er måske lidt mere praktisk at bruge den store traktor, så det kan godt være, at vi gør det. Så får vi lige spændt det hele af, og så får vi lige spændt det hele på igen. Det kan vi lige så godt. Og på med havn, og så over til marken, og så skal vi lige have fat i en teleskoplæsser, så vi også kan få fjernet den balle, der står ude på marken over. Den står faktisk lige nøjagtigt der, hvor jeg har tænkt mig at starte. Det er en lille smule upraktisk. Hvis vi lige drejer rundt her. Sætter havnen ned, kører ned til ballen, så kan jeg lige stikke af over og hente en teleskoplæsser, og så tage den med over til køerne derovre, fordi der skal vi jo bruge den over. Sådan. Så kan vi egentlig bare lige gøre sådan der. Tag den. Vi kan nok lige have flyttet lidt. Jeg kan få fat i den der. Jeg ved ikke lige, hvor jeg skal sætte hen endnu. Lige for lige lov at stå der, så kan jeg lige samle dem op igen. Eller gøre et eller andet ved dem, det finder jeg lige ud af. I hvert fald lige over at fatte den balle her til at starte med, så vores worker kan komme i gang med at bruge nogle af vores penge og få hav en mark, så den rent faktisk kan blive klar til at
så, vi skal faktisk først have samlet sten. Vi har lige have fundet nogle penge til, så vi kan købe os en stensamler. Den griber vi lige der. Sådan. Gør en lille smule væk. Og så kan vi lige hoppe over i den traktor her. Og sætte en worker i gang. Sådan, og så trykker vi på H. Og hører en worker. Hov, der var allerede en teleskoplæsser der. Og han er allerede i gang. Sådan, det skal han nok kunne nå at gøre i dag. Vi smider lige den her balle her foran, fordi vi skal bruge den her anden, når vi skal fodre køerne. Den sætter vi bare lige her et eller andet sted. Og hvad de skal strøs faktisk, inden de skal fodre os. Men vi lige prøve at kigge på et tidspunkt. Og så tror jeg ikke, vi skal bruge teleskoplæsseren mere i dag. De to baller der, vil jeg lige gerne lige sætte hen ved siden af de andre hen, hvor der står halm. Men eftersom at vi skal have presset halm og have det samlet sammen i dag, så tror jeg egentlig bare lige, at jeg nubber den der. Og sætter den her ind igen. Fordi så er den jo lige klar til, når jeg finder ud af, hvor de skal stå henne. Vi skal op i vores lille New Holland. Den var der. Hvor vi lige starter op. Så kører vi op og henter vores maskineri, der står heroppe. For at bruge en lille smule penge på en frontlæsser. Og der er mange forskellige slags frontlæsser. Og det er jo til de forskellige størrelses traktorer. Jeg tror, jeg har en idé om, hvad for en jeg skal købe. Jeg ved ikke, om der står med hestekræfter stadigvæk. Men man kan få, i den model, vi skal have, der kan man få fra 3 og så helt op til 8, så vidt det lige ved. Og det er faktisk et ret stort udvalg. Og vi håber, at det kommer til at se alt for tåbeligt ud. At vi køber en, der er alt for stor. Og det er dumt at købe en, der er for lille, men jeg skulle gerne lige knap nok kunne nå ned til jorden, når der ikke er noget ude i... eller ikke er spændt en maskine fast på frontlæsser. Der har vi jo vores dejlige vogn og vores super gode Allegaard, vi har med hjem. Til at starte med, så skal vi selvfølgelig ind og have kigget på, hvad han har herinde af frontlæsser. Se, det er... er det ikke en quickie, vi skal have på? Hvor det er. Vi prøver 8000. Prøver vi, og den skal main design color. Jeg ved, hvad det er. Nej, det skal vi nok ikke. Der er sortvest egentlig bare rigtig fint. Så kunne vi nok have haft en helt rød traktor, så tror jeg måske, det har været rigtig flot at have noget rødt herude. Sådan, så kan vi lige prøve at kigge. Den kan ikke nå jorden i hvert fald. Så må ikke, at det er cirka den rigtige størrelse, det tror jeg. Det satser vi på, ellers så må vi op og have en byt. Vi har vel 14 dages returret. Jeg er ikke sikker, man lige har det på frontlæsser. Har vi den der. Og så drøner vi selvfølgelig hjem igen. Og sætter vognen her. Den og egentlig bare køre ned til køerne. Fordi det er sådan set egentlig. Nej, vi skal sådan set bruge traktoren op på vognen. Men vognen, den fylder frygtelig meget der, så jeg tror egentlig bare lige at køre ned og sætte den nede ved græsmarken eller noget. Den vi lige har slået. Så er en lille smule af vejen. Det er så derfor det er lidt upraktisk, at man har en gård spredt ud over så stort areal, fordi man skal ligge og køre rundt efter maskinerne hele tiden. Men det er lige den måde, på grund af terrænet, jeg valgte at lave det på. Fordi hvis jeg skulle have kostanden stående heroppe, så ville... der har været meget terræn, der skulle have været orden, og det er frygteligt dyrt. Og så jeg synes heller ikke, det ser så frygteligt godt ud, at der er kæmpe store bakker bag ved en stald og sådan ting. Jeg skulle gerne kunne køre rundt om. Vi drejer i hvert fald lige ind her. Og sætter den. Den var lige... den har faktisk et problem med at slæbe vognen, selvom den er på toppen. Men det kunne være rart. Det kunne være, at man skulle lave et forsøg og prøve at se, om man kunne slæbe med læs på. Den sætter vi her, tror jeg. Og så er der nem at komme til. Sådan der. Så kan vi lige få den sat af. Og så skal vi op og hente en høvænder. Lige alt det her nede vendt i en fart. Ikke i en fart. Vi kan jo ikke køre stærkere, end vi kan køre, men...
Det gør vi, og når vi så venter det, så skal vi i gang med at presse. Det er den mark derovre, vi skal have presset. Så skal vi have ballerne samlet, så vi i løbet af kort tid kan komme til at få den harvet også. Det ville være super godt, hvis det kunne lade sig gøre. Og det gjorde den allerede i... Ja, om vi lige når det i dag, det tør jeg faktisk ikke at sige, men det må vi jo prøve at se på. Bakker i hvert fald lige herned. Sådan. Over med den. Så er vi dem, der har kørt. Så skal vi over. Den er godt nok ikke ret bred, vores løbe, men det er ikke ret tit, vi skal lave hø. Og give 6-7 baller, eller 5 baller, eller 10, eller hvor meget vi nu skal bruge, det kan vi sådan set egentlig hurtigt om hen over. Nå, men hvis det kun er en gang om året, vi skal køre her, så tror jeg egentlig, at det går med den lille her. Det er i hvert fald min plan, ikke at købe en større høvænder lige nu. Det kan være, at det kommer senere, men det kræver nok, at vi får en græsmark mere. Hvis vi får en mere, så tror jeg, vi tager den der. Så kan vi lave en kæmpe stor græsmark, men det er måske heller ikke så frygteligt praktisk at have så store marker. Jeg kan bare bruge endnu større maskiner. Det er ikke kun høvænder, jeg skal have gjort større. Det er egentlig lidt i det hele taget. Får vi lige det vent. Så er nogen, der er nok nødt til at køre lidt ud på fliserne her, for der ligger rent faktisk også græs ude. Det fik jeg da med det hele. Sådan, og der er ikke noget GPS, så jeg kommer nok ikke til at køre så lige, men det kan egentlig også være lidt lige meget, når det er egentlig værre, når jeg skal til at rive, for det har jeg også tænkt mig at gøre med den traktor her. Der vil nok, der vil det spille meget mere ind, at jeg hører med GPS. Men lige nu på den mark her, og får den vendt, og så skal vi over og presse. En masse. Vi skal i hvert fald presse nogle halvballer derovre, men det er jo fordi, at der er jo 11.000 liter i en, eller i en halvball, og der er 9.000 i en hø, så det giver ikke så meget, som det ville gøre, hvis det var i FS19, hvor der jo kun kunne være, hvad var det? Det ved jeg ikke. 4.000 liter i hver ball. Så de er ret meget større. Det gør jo så også bare, at de er lidt hurtigere at samle ind, når vi går i gang med vores autoloadevogn, så det er ikke... noget at klage over der i hvert fald. Her vil vi jo ret hurtigt få det samlet og komme videre til næste opgave. Sådan, jeg kører frem og tilbage, når jeg kører en omgang mere. Så får vi den mark her. Vent. Så skal vi over og presse noget halm. Whispered promises straight to my heart. I'd never noticed, but you were never there, you were never there. You give me roses, set me apart. All I feel was bliss, but you were never there, you were never there. I want us to be what we used to be this night. Baby, just another fight, but you don't wanna see me cry. There is no way that it's never going there. I think it better and I swear I'll follow you no matter where. Thank you. Nå, er vi ved at være færdig med at vende alt det her græs til hø. Og der er lige et par steder derover af, hvor jeg kunne se, den ikke lige var helt bred nok. I hvert fald i forhold til den måde, jeg kørte på. Den er jo egentlig bred nok til det, vi skal bruge den til, men... Du kan se, der var ligesom der, kommer der lige sådan en lille plet, den skal vi selvfølgelig lige have taget. Men er der et par stykker af derovre af, den nubber vi lige. Inden vi går videre til den næste opgave, kan vi lige hæve den. Der er der en der. Kan vi lige have. Så tror jeg, at der er faktisk lige en del heroppe, men det er måske også lidt dumt at lave helligdag i begge sider. Det er jo til at køre to gange. Vi lige kan vende her og få det hele med. Og sådan. Der er der en lille bitte
lidt græs her, der lige skal vendes, og så er vi faktisk færdige med den mark her. Den tager vi lige der. Sådan, op med høvenderen, og få den slukket, og får den klappet sammen igen, og så sætter vi den egentlig bare ned på plads igen, hvor vi så ved vi så nogenlunde, hvor vi skal finde den her næste gang, vi skal vende høen. Men der kommer nok til at gå noget tid med det, inden vi skal bruge den igen, fordi vi plejer jo rent faktisk at lave en silage, så det gør vi jo selvfølgelig igen på de fleste af vores marker. Og den her, den sætter vi lige her ind igen. Og den sænket og spændt af, og så tror jeg egentlig bare lige at køre over og sætte riven på med det samme. Bah! Ups. Her røg lige noget frontlæsserværk. Og den er helt ny. Blot roso. Nå, vi pakker lige ned til den her. Får den sat på, og så kan vi bare lige slukke den der. For nu skal vi lige over og have fat i vores McCormick. Nå, jeg ved ikke lige, om vi skal bruge til græs igen. Men hvis nu bare lige i stedet for at få det hele kørt ud og få det hele kørt ind igen, så kan vi bare lige sætte den bagerste af derinde. Kører lidt frem. Og sætte den forreste her. Så tror jeg egentlig, at vi bare lige bakker ned igen bagefter. Og tager og sætter det hele på igen, hvis vi nu skal bruge den. Og nu drejer vi lige den plov derinde igen. Den skal vi nok snart flytte. Den står ikke helt perfekt. Gør den ikke? Men nok om det. Vi må gerne, nej, vi må ikke gerne køre imod, men vi kører imod en gang imellem, og så er det bare. Og herop, og så skal vi have lavet en masse baller. Vi kan bare lige starte den der, og så allerede sæt den ned. Og så 11.000 liter af balle. Og fartpiloten er sat i gang. Sådan kan vi køre, så sætter vi den lige på 17 nedad, så kan vi bare sætte den på 17. Kommer det ikke til at gå ret meget anderledes, end det gør nu. 100 af med den. Og tryk på sæt, så læser den nemlig selv af. Det er mega smart. Jeg kan ikke bøvle med det. Hvis det havde været en presser, der kunne starte på en balle og alt muligt selv, så havde det jo været helt perfekt, men jeg tror altså godt, man kan få rundballepresser, der har et ekstra kammer, hvor den rent faktisk starter på. Det har jeg i hvert fald set og kørt med selv. Men om de også kan wrappe, det ved jeg ikke. De er nok ikke lige så billige som den her. Du helst gerne sørge for at have det billigst som muligt. Hvor mange penge har vi jo ikke at rute med? Vi kører lige lidt længere ud den her gang, inden vi begynder at bakke. Så der er chancer for, at vi kommer rundt og får det hele med. Vi ikke laver en helligdag, ligesom vi gør over i den anden side. Det var en balle, og der når nok ikke, og der var selvfølgelig noget i presserne, men der når nok ikke at komme en balle mere, inden vi er helt rundt, eller gør der det? Ja, så skal vi måske være heldige. Men det kunne være rart, at vi kunne få så mange baller ud af det som overhovedet muligt. Og jeg tror måske, at afhængig af, hvor mange det giver, så tror jeg måske bare, at vi kunne gemme nogle af dem. Og vi får i hvert fald en balle mere, inden vi er færdige. Jeg fik faktisk en ball, inden vi var oppe igen, og så må den gerne lige smide den i en fart, så vi kan komme herover og så få bakket herned. Sådan. Over igen, så har vi kørt en omgang. Og jeg tror, at den anden, der har jeg faktisk en forær mere. Det har jeg ikke herover, for der har jeg den vej der. Den kunne man selvfølgelig godt pløje op, men det vælger jeg ikke at gøre, men det har jeg nævnt i en tidligere episode, hvorfor jeg ikke vælger at lave kæmpe store marker. Væk igen. Og dernede er vores worker med havn derovre, gør det mega godt. Det der, det var jo heller ikke lige så fikst gjort. Den kan vi lige så godt tage med det samme. Sådan der. Så er det bare dernede af. Med presser og det hele i en fart, og så må vi se, hvor mange baller det giver, når jeg er færdig med den her mark. Sorry.
better go someplace I don't know, cause I got your picture on my wall. I want us to be what we used to be this night. Baby, just another fight, but you don't wanna see me cry. There is no way that it's never going there. I think it better and I swear I'll follow you no matter where. Så er vi ved at være færdige med i baller her, og så er der lige en helligdag der faktisk, så lige skal have snuppet. Jeg fik lige lukket presserne for sent, eller det gør den jo rent faktisk selv. Det var mig, der fik kørt frem for tidligt, hvis man egentlig kan sige sådan. Spillet skal ikke have skyld for, at jeg lige lavede en lille fejl. Kører vi lige op, og så skubber vi lige den balle der lidt væk med min frontvægte, og så har vi lige en lille let halm, der ligger en lille smule længere over os. Hvor vi nok kunne skubbe en lille smule med. Sådan, så fik vi lige det samlet op. Lige have den plet herover, inden vi er færdige. Så vi kører hjem og sætte det hele ind igen. Ned med. Kig op den igen, op med den og sluk, og så er det bare afsted. Og vores worker der har jo egentlig gjort et rigtig fint stykke arbejde. Det er ud til, at han er kommet helt ud i alle kanterne. Eller hun er. Nu vil vi køre over vaske den her en lille bit smule. Og det er gjort. Vi bare holder her. Sådan. Færdig højtryksrenser. Og vi lige skyller rigtig godt. Over det hele, og traktoren kan jeg også lige skal bare lige få en tur med det samme, når vi er i gang. Sådan der, det må være fint for den her gang. Så over ind med den. Hvis jeg kan. Det kan jeg lige kan det. I hvert fald ikke, når der er tag i vejen, så jeg ikke kan se noget. Jeg er jo ikke rigtig på den dirigeret derover. Jeg skal egentlig snart bruge den igen, men jeg synes alligevel, at den skal ind og stå. Sådan, vi sætter den der. Har vi lige... Kan vi ikke lige bruge den her til at samle baller med? Det tror jeg. Men nu kan vi lige lave en anden opgave inden. Vi kan lige tage vores lille New Holland. Og køre ned og få reven væk ned i den ene ende. Der, hvor jeg har tænkt mig at sætte hegn op. Så ved jeg ikke, hvorfor jeg kører rundt med den frontlæske på, men det gør jeg så åbenbart. Jeg kører helst ikke med frontlæske. Hvis jeg lige husker at sætte den af, så vil jeg helst gerne køre uden. Ned her. Jeg vil egentlig skal bare få den foldet ud med det samme. Start herude, fordi vi skal have det hele væk herovre fra. Dermed kom helt ud på gliserne og køre. Det kan jeg sådan set godt. Det er nok ikke lige det, der er allerbedst for maskinen. Og vi kører egentlig bare lige helt over her første gang, tror jeg. Så op med den. Den slukket. Pakket sammen. Vi kan egentlig bare sætte den her, så skal vi lige op og have vores Ferguson med hjem. Og sådan så er det egentlig lige sætte den, så vi rent faktisk kan komme til hernede. Sådan der. Sådan faktisk egentlig lige klar. Den står der. Motor must be started. Hvorfor er det lige, der bliver ved med at stå det? Det burde det egentlig ikke, og det er et eller andet med, at
kan gå ind og... Du er nået til og fra, hvis jeg lige kan huske, hvor det er henne. Her. Show warnings, no. ETO start, auto start, engine, nej. Det var da mærkeligt. Der står her, at den ikke skal give mig besked om det. Indian starter, show warnings. Nej. Nå, det kan vi nok ikke... den gør det ikke på den her. Så jeg kan holde og dreje uden at gøre noget. Hvad hvis jeg træder på... Hvis jeg træder på gassen, den viser den der fejl der. Ja, det er et mod, jeg har fået lagt ind. Hvad var det, vi skulle? Vi skulle op og have fat i den her færgelsen. Den holder heroppe i det hjørne heroppe. Ind i den. Og hjem. Og det skal i hvert fald vaskes. Det er ret meget beskidt. Den kører vi også lige over og får givet en rensning. Når vi nu er så godt i gang med at plaske med vand, så kan vi lige så godt få det gjort med det samme. Den kan vi sætte der. Sådan, vi slukker den egentlig bare fordi... Ja, det er nok fordi jeg træder på pedalerne. At den viser den der warning der. Det skulle den faktisk ikke. Men man kan faktisk sætte den til, at når man sætter sig ind i traktoren og træder på gassen, så starter den motoren af sig selv. Men det vil jeg ikke have. Det vil jeg gerne lige selv styre på en knap i stedet for. Jeg tror modet hedder autostart eller et eller andet i den stil. Jeg kan faktisk ikke helt huske det. Så er det der ved at være rigtig fint. Sådan, så skal vi have fat i den her over. Jeg vil lige at samle nogle baller. Det kan jeg ikke tage mange minutter for de par baller. Over med, eller ned til køerne med den. Jeg kan egentlig bare lige køre tværs hen over den mark her. Der ligger egentlig kun sten. Ej, hvis der lå så mange sten, og de var så store, hvis det havde været i virkeligheden, så havde jeg måske nok ikke lige kørt tværs hen over med en traktor. Den er nok også lidt ujævn, hvis ret skal være ret. Okay, så nubber vi lige vores autoloader derinde. Vi tager den lidt skrå herovre fra, det tror jeg godt vi kan. Og trækker vi den lige nøjagtigt ud. Sådan. Her kunne vi egentlig også have kørt op over marken, hvis det lige havde været. Men den er jo blevet slået til dejlig hø, så det skal vi selvfølgelig ikke ligge at køre på. Nu jeg kan ikke, jeg talte ikke lige sammen, hvor mange vi egentlig fik presset. Er der ikke, hvad er der? 1, 3, 5, 7, 9 stykker eller sådan noget i den stil. Dem tror jeg måske bare, vi gemmer. Vi skal jo bruge noget både til foder og til at strø. Derfor skal vi bruge lidt flere af dem her, end vi skal med hø. Og de ligger der faktisk egentlig ret fint. Jeg kan egentlig tage dem ind fra den anden side af, hvis det skal være rigtigt. Men det gør vi ikke. Vi gør det lige på den nemme måde. Den der og de sidste to. Der fik vi da den ene der. Har vi ikke taget dem alle sammen, så det har vi. Passer jo lige nøjagtigt med, at det er en fin stak. Så skal vi bare ned med dem. Gør vi jo lige ved at pakke den her så godt sammen, som det er når overhovedet kan. Jeg kan stadig ikke forstå, hvorfor det her det ikke kan pakkes ordentligt sammen. Det er meget en god. Det kan være, det er mig, der bruger den forkert, men det tror jeg nu ikke helt er. Så jeg ved ikke, om der er nogen, der har kørt med sådan en her rigtig. Der må ryge nogen skilte, hvis man kører med den ud på marken i hvert fald. Det kan selvfølgelig godt være, når den er fuld, den kan pakkes noget bedre sammen. Det skal jeg selvfølgelig ikke kan sige. Jeg har aldrig kørt med sådan her. Vi læsser det altid med frontlæsser eller gummighed. Vi skulle have læsset. Nu skal vi se, om vi sådan nogenlunde kan ramme, så de står pænt dernede. Ja, lige det, om hvordan det kommer til at gå. Jeg starter egentlig bare lige med at læse af der, så kan vi jo lige køre lidt frem, når de rammer hinanden nede i bunden dernede. Vi skal lige se, om vi lige kan scrolle så langt hen og se det. Det kan vi ikke få træer. Nå, det er lige mig. Vi kigger herfra. Kører vi lidt frem. Og faktisk det der, det gik vældig godt. Vi står ikke helt lige, men det kan være, at vi kunne prøve at bakke imod dem.
Jeg ved ikke, om det ville være en dum idé. Så er de i hvert fald presset op af væggen. Så fik vi det gjort. Så kan vi lige, den her, den kan vi egentlig bare lige sætte over igen, hvor vi tog den. Det er jo egentlig fint at stå hernede, for det er egentlig hernede, vi kommer til at læse af med den nede for det meste, tror jeg. Vi skal selvfølgelig bruge den til en silage, der skal vi selvfølgelig op og sælge noget af en gang imellem. Ellers så er det hernede, vi kommer til at skal bruge den nede. Sådan, så er det egentlig bare op på gården igen, så kan vi lige sætte... Nu har jeg jo en skovlægger stående ude med det hele, den tror jeg egentlig bare lige vi sætter på, og så bakker vi bare lige ind igen. Så må vi se, om det er næste opgave er at bruge skovlæggeren for den traktor her, eller om vi skal lave noget andet. Så sætter vi det af, ordentligt af, så vender jeg om, sætter det af, så plejer jeg at gøre. Og rundt her, og så står der en traktor. Vi tager lige turen ind i maskinhuset. Det var måske ikke lige smarteste idé, men det gjorde vi, og det blev ikke klippet ud. Jeg laver også fejl. Sådan der, og så får vi lige den slukket. Så skal vi herover til fårene og kigge en lille smule og hønsene, fordi jeg vil jo mægtig gerne have noget hegn op. Og der er et eller andet med, at det er blevet ret så nemt at gøre. Så det må vi lige prøve at se, om det er så nemt, at det rent faktisk kommer til at gå sådan, som det skal gå. Fences. Vi finder lige noget hegn med til det, der står over ved foran. Det er faktisk det her. Nu kan man ikke lige se, hvad jeg har i hånden, fordi det er bare en pind. Og den kan man egentlig trykke ind til der. Så, nej, den skulle egentlig bare lige ramme den der. Det gør den da ikke lige helt. Hvis vi starter cirka der. Hvorfor kunne jeg ikke det? Kunne jeg ved at trække den en lille smule fra. Og ikke lige helt min plan. Så skal vi... Og der er langt hernede. Der er rimelig langt hernede. Skal vi ikke bare sætte den cirka... Så jeg kan overhovedet ikke se, om det her det er lige. Eller om det ikke er. Men hvis det... hvad hvis vi nu... Det tror jeg lige, jeg venter med, og så kan vi jo lige sætte en pind cirka her i stedet for. Så kunne vi jo køre ud på marken den vej, hvis det bliver nødvendigt. Det kan godt være, at det bliver det. Nogle gange så tager jeg lige den nemmeste vej, og så prøver vi lige at sætte en der. Det koster da 5.400. Men jeg ser, hvordan det ser ud. Og vi kan godt komme ind. Der er fin plads, og det kan godt være, at vi måske skulle have lavet den en lille smule. Men vi kan komme igennem både med majtask og alt muligt. Det ved jeg ikke lige helt, om vi gør, men så forlænger vi det bare, så der er lukket helt af herinde. Men det her, det er blevet mega godt, og det er super dejligt, at man bare kan sætte en pind og så trække hele vejen herned. At man så lige bliver overrasket over, hvor meget det egentlig koster, det er så en helt anden historie. Men det var det herinde. Så skal vi herned, fordi hernede har jeg faktisk også tænkt mig at sætte noget herinde op. Jeg tror faktisk, det hernede, det bliver endnu bedre. Det er også en billig slags hegn. Det ser faktisk ud, som om man har kørt mange gange hen over marken her. Det har jeg faktisk slet ikke. Jeg har faktisk kun lige vist den ene gang her. Det bliver noget andet hegn, det her. Og jeg tror måske, jeg har lokaliseret en... Ja, nu scroller jeg lige lidt op i luften. Så kommer min kæde sig frem. Det må vi lige leve med. Dekoration. Jeg tror, der findes et... eller andet, hvor det bare er en pind og sådan nogle snore der er imellem. Jeg lige se, om jeg kan finde den. Der var en der. Jeg tror faktisk, det er den der. Og jeg vil lige her rundt igen, og så skal vi lige se, om vi kan sætte den. Cirka. Jeg ved ikke, om vi skal sætte den ude i betonen, eller om vi skal sætte den inde på marken. Jeg tror altså, vi sætter den inde på marken. Der. Trækker vi lige her henad. Vi kommer til at gå herhen til cirka. Ja, fordi så kan jeg måske, hvis jeg er heldig, trække noget rundt kanten. Sådan der.
Jeg vil lige ned og kigge på det. Det er lige nøjagtigt sådan noget hegn, der jeg gerne vil have. Det er bare en pind, og så er det egentlig, det ligner egentlig noget hesteindhegning, men den står lige nøjagtigt ude i græsset, og det synes jeg egentlig, det er super fint. Om man så kan komme til at rive det der, uden at køre imod, det er jo ikke sikkert, men så kan vi jo rent faktisk trække rundt i den kant her, hvis det bliver nødvendigt på et tidspunkt. Tror jeg måske, vi gør, men det bliver ikke lige nu, vi gør det. Fordi tiden den er gået. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.